Det blev det sidste ord fra Lille og playoff-kampen FC København 0 og Lille 2, der altså betyder, at FC København skal spille Europa League i løbet af efteråret, der trækkes lod en af de kommende dage. Som sagt, i morgen er der lodtrækning til Champions League. Det blev også det sidste ord for os her i studiet. God aften og godnat, både Brian og Preben. Det var en fornøjelse igen. Vi skal hjem og sove, det skal I sikkert også. Det var en stor og lang fodboldaften, og det var lige ved at gå, som de fleste håbede. Ha' det rigtig godt, sov godt og på gensyn. Det er en kamp, hvor der kan skrives historie for dansk fodbold. God aften og rigtig hjertelig velkommen til en vanvittig spændende Champions League-aften. Alle på FCK's hold skal spille op til deres allerbedste. Der er ingen fribilletter i aften. Hvad kan være bedre end at spille Champions League? Det er virkelig det ultimative show at være en del af. Jeg tror, det bliver vildt fra starten, og så måske lidt taktisk. Hele byen Lille har været på duberne i dag. Altså det her, det er top i Champions League. Det venter om 90 minutter. Vi glæder os simpelthen til en stor aften. Styr din forbudte hånd. Styr dine kræfter stram. Pas på, du ikke ender som den mand, du var engang. Og noget af det, der selvfølgelig er altafgørende, når man skal ud og spille en kamp som den her, det er, at man har en trup, man har et mandskab, som har masser af rutine fra tilsvarende opgør. Men lad os nu se, hvordan det her kommer til at spænde af. Du var engang, du mærker alt, du lokkes slet. Hvad vælger du at gøre? Det er så fristende og helt forbudt. Din krop, den bliver helt mør. Centre, deuxième, oui, ouais, l'ouverture du score. C'est le petit Lucas Digne qui ouvre le score. Dolan roule pour le centre. Oui. Styr din forbudte hånd. Styr dine kræfter stram. Pas på, du ikke ender som den mand, du var engang. Programmet blev vist i samarbejde med Ford og Mastercard, UEFA Champions League sponsorer.